Noget være med jer, og fred fra Gud vor Fader, og fra Jesus Kristus vor Frelser. Amen. Lad os bede. Kære Gud og Far i himlen, nogle gange kan vi ikke bede. Nogle gange kan vi ikke synge. Ligesom dit folk havde det i Babylon. Vi beder dig, at du vil komme til os ved evangeliet, og hjælpe os, som du også hjalp dit folk i Babylon. Hjælp os, og giv os ved evangeliet, bønnen og sangen. Amen. Prædiketeksten er fra det gamle testamente, fra profeten Jeremias bog, kapitel 29, og læsningen til den her dag er det vers 11 til vers 13, men jeg vil læse fra vers 1 til vers 13. Hør i Jesu navn. Dette er det brev, profeten Jeremias sendte fra Jerusalem til de overlevende ældste blandt de landflygtige, og til præsterne, profeterne og alle dem, som Nebukadneser havde ført bort fra Jerusalem til Babylon. Det skrev han efter, at kong Jekonja og kongemoderen havde forladt Jerusalem til lige med hofmændene, Judas og Jerusalems stormænd, håndværkerne og finsmedene. Han sendte brevet med Shafans søn Elasar og Hilkias søn Gemaria, som blev sendt til babylonerkongen Nebukadneser i Babylon af Judas konge Sidkia. Det lød. Nu kommer brevet. Dette siger herskares herre og Israels Gud, til alle de landflygtige, som jeg har ført bort fra Jerusalem til Babylon. Byg huse og bo i dem. Plant haver og spis frugten fra dem. Gift jer og få sønner og døtre. Find koner til jeres sønner og gift jeres døtre bort, så de kan få sønner og døtre. Bliv flere derover og ikke færre. Stræb efter lykke og fremgang for den by, jeg førte jer bort til, og bed til Herren for den. For det går den godt. For går det den godt, går det også jer godt. For dette siger herskares herre og Israels Gud, lad jer ikke forføre af profeterne iblandt jer og af jeres spåmænd, og hør ikke efter de drømme, de har, for de profeterer løgn for jer i mit navn. Jeg har ikke sendt dem, siger Herren. Dette siger Herren. Først når der er gået 70 år i Babylon, vil jeg drage omsorg for jer, og jeg vil opfylde alt. Jeg vil opfylde det gode løfte, jeg gav jer, og bringe jer tilbage til dette land. Jeg ved, hvilke planer jeg har lagt for jer, siger Herren. Planer om lykke, ikke om ulykke. Om at give jer fremtid og et håb. Råber I til mig, og går I hen og beder til mig, vil jeg høre jer. Søger I mig, skal I finde mig. Det er Guds hellige ord. Hellige Fader, hellige os i din sandhed. Dit ord er sandhed. Lad det lyse for os på vejen til evig salighed. Amen. I søndags hørte vi evangeliet, at disciplene ikke spurgte Jesus om noget den sidste aften, før han skulle korsfæstes. De var blevet stille og tavse. De havde mistet troen på, at det nyttede, fordi Jesus havde sagt, at han ville forlade dem. Men så talte han til dem, og de lyttede. Og i dag har vi hørt i evangeliet fortsættelsen om, at de ikke havde bedt om noget i Jesu navn indtil nu. Men der ville komme en tid, hvor de ville bede. Jesus forudsatte. Det ville virkelig ske, at de fik bønnen tilbage i hans navn. Det, som ramte disciplene, kan også ramme os, at vi mister håbet. At vi ikke kan se fremtiden med Gud for os. Vi spørger ikke rigtigt om noget. Vi kan ikke rigtig bede om noget i Jesu navn. Hvorfor skulle vi heller gøre det? Det nytter vel ikke. Sådan kan modløsheden gribe os alle.
Når vi ikke har håb og ikke kan bede, hvad kan vi så? Der kan vi lytte. Vi kan lytte til Jesus. Vi kan læse Johannes evangeliet og høre os til, hvad Jesus sagde til disciplene, da de ikke mere spurgte, og da de ikke bad. Og vi kan læse også Johannes evangeliet kapitel 17, hvor Jesus beder, og høre, at han beder, og at han beder for os. Høre evangeliet Matthæus, Markus, Lukas og Johannes, bare læse videre og videre derhjemme ved køkkenbordet. Og om søndagen lytte sammen her i kirken. Og så se, hvad der sker. Troen, håbet og bønnen, det er jo en gave fra vor Herre Jesus. Han giver den, mens vi lytter. Han gav den til disciplene i påsken, hvor han døde og opstod for dem. Og den dag, hvor han opstod, på den dag, der var det, de bad i hans navn. Vores prædiketekst, det er Jeremias kapitel 29. Og baggrunden minder om den baggrund, som disciplene havde, der før Jesu lidelse og død. Og som vi også kan have. Baggrunden, det var, at Guds folk var i krise. De havde tilbedt Herren i templet. De havde bragt ofre. De havde ventet på Messias. De havde stolet på tilgivelsen der i templet. Og hvad var så sket? Templet, det var ødelagt. Og alt det inde i templet af kostbarheder, de hellige ting, var fjernet. Og det var brændt. Og folket var ført 1000 kilometer bort til et fremmed land. Uden gudstjeneste. Uden et land. Og familier, de var splittet af. Brevet, det er fra herskares herre til de overlevende ældste blandt de landflygtige, står der. Til præster og profeter og til alle, som Nebukadnesar havde ført bort fra Jerusalem til Babylon. Der er en salme i Gamle Testamentet, som måske er den allervanskeligste salme. Det er en salme, som ikke kan synges. Det er salme 137. Der fortæller de bortførte, hvordan de havde det. De siger, ved Babylons floder sad vi og græd, når vi tænkte på Sion, i poplerne, det er altså træerne, piletræerne. Derover hængte vi vores citre. For vores fangevogtere krævede, at vi skulle synge. Vores plageånder krævede glædessang. Syng for os af Sions sange. Hvordan skulle vi kunne synge Herrens sange på fremmed jord? Står der i salme 137. Og sådan havde disciplene det i påsken, da Jesus blev taget fra dem. Og sådan kan vi også erfare det, når Gud lader os møde modgang og nederlag og død. Når det vi anså for at være fuldstændig sikkert i vores liv, og det forsvinder, hvordan kan vi så synge sange? Hvordan kan vi så bede? Hvad kan vi så håbe på? Hvis det synes som om, at Guds kirke er forsvundet og gået under i vores Danmark, og hvis Bibelen ikke længere er i vores hus, ja, hvis vores huse og kirker blev nedbrændt, og vi mistede alt, og blev ført til et fremmed land, hvordan skulle vi så kunne synge? Og når vi rammes af helt personligt af sygdom i sindet eller i kroppen, hvordan kan vi så bede og takke Gud? Herskares herre, han sendte et brev. Han sendte et brev, som Jeremias skrev ned, og det blev sendt til de landflygtige i Babylon. Og det brev er også til os i vores landflygtighed. For kristne er jo egentlig fremmede og udlændinge her i verden. Det skriver apostlen Peter meget om i sit brev. Han kalder dem for udlændinge
og fremmede, de kristne. Vi har ikke et sted her i verden, hvor vi skal blive altid. Og der er ikke noget af det, vi har bygget op, som bare skal altid bestå. Intet af det. Det var kun en tid. Der stod i brevet, dette siger herskares herre Israels Gud til alle de landflygtige, som jeg har ført bort fra Jerusalem til Babylon. Som jeg har ført bort. Var det ikke Nebukadneser, der havde ført dem bort? Jo. Men det var Herren, der gjorde det gennem Nebukadneser. Det var Herrens dom over synden i Jerusalem, over frafaldet i templet og på gaden. Den dom, Herren havde talt gennem sine profeter, den stod fast, og den var nu blevet udført. Det var gået i opfyldelse. De var virkelig blevet bortført. På samme måde, når vi bliver syge og dør. Det er ikke en grum skæbne, der rammer os. Det er, hvad Gud har sagt, der vil ske med et hvert menneske, som er en synder. For det er syndens løn, det er døden. Og når vi så dør, så er det ikke en grum skæbne, der rammer os, men det er Gud, som lod døden ramme os mennesker. Og når sygdom og lidelse rammer os, så står vi heller ikke over for noget ukendt, men vi står over for Gud, vores skaber. Men vi står også over for ham, som vi har lært at kalde vores kære far, som er i himlene. Ja, for han sendte sin egen kære søn til os. Ligesom Jeremias, han sendte et brev til de landflygtige i Babylon og hjalp dem med håb. Sådan har Gud sendt sin egen søn til os som sit menneskelige brev, der nu er blevet mennesker i blandt os. I vores landflygtighed. Vi som er ramt af kærlighedsløshedens og ulydighedens og gudløshedens følger, og det er vi. Vi har fået et brev fra Gud. Et brev med håb. Jesus. Hvad stod der så i brevet yderligere? Der stod om hverdagslivet, og der stod om frelsen. Først hverdagslivet. Byg huse og bo i dem. Plant haver og spis frugten af dem. Gift jer og få sønner. Find koner til jeres sønner og gift jeres døtre bort, så de kan få sønner og døtre. Bliv flere derovre og ikke færre. Stræb efter lykke og fremgang for den by, jeg førte jer bort til. Og bed til Herren for den. Går det den godt, går det også jer godt. De blev mindet om, at de var der, hvor Gud havde ført dem bort til. Det var altså Gud, som var hos dem, selvom det var svært i deres liv. Sådan er der også Gud, der er hos dig, og du er i hans hånd, selvom dit liv er svært. Han er hos dem i Babylon, i landflygtigheden, i det fremmede land, og han giver dem nu lov til at leve livet derude. Lev det fuldt ud. Lev det fuldt ud, sådan som I er skabt til det. Med haver og frugter og familie og børn og ægteskab. Lev derude og bed også for dem, som I lever iblandt, for naboen og for dem, der styrer i landet. For går det dem godt, så går det også jer godt. Selvom det ser håbløst ud, og jeg er et fremmed sted, så er det ikke håbløst. Familielivet og arbejdslivet, det er ikke håbløst. For Gud, deres dommer og frelser, giver dem lov. Jeg kalder dem lige frem til at leve det liv. Og det gør han også. Lev det liv. Lev det på det sted, hvor Gud har sat dig. Det er godt for os mennesker. Det er ord til os. Det er godt at have en god og nær kontakt til naboer og bede for vores land, også selv om vi kunne ønske os noget andet. Og det nævnes også i brevet, at der var nogen, som ønskede noget andet derude i Babylon. Og det var nogle af de falske profeter og spåmænd. De gik rundt og sagde noget andet. Der står, for dette siger herskares herre, lad jer ikke forføre af profeterne blandt jer og jeres spåmænd, og hør ikke på
efter de drømme, de har, for de profeterer løgn for jer i mit navn. Jeg har ikke sendt dem, siger Herren. Der findes tanker hos os, som kan tage modet fra os. Lyt ikke til de tanker. Tanker, som siger, 70 år, det er alt for lang tid at vente på salighed. Du skal have den nu. Du burde kunne erfare og mærke det meget mere i din hverdag, end du kan. Lyt ikke til de falske tanker. Vi hører det også forkyndt til os. Noget med, at din kristendom burde der give dig lykke og helbred og rigdom meget mere, end den lige gør. Og hvis du gør sådan og sådan og anstrenger dig sådan og sådan, så vil det lykkes. Forvent jer noget bedre, og forvent det straks. Ikke vent 70 år. Det siger os noget. Vi kunne godt tænke os det. Men lyt ikke efter det. Lyt til, hvad Herren siger. Lev det jordiske liv i kald og spand, der hvor du er, og stol på din Herre og de løfter, han har givet os. Om 70 år, sagde han til folket derude. Og det er om frelsen. Og det var det andet, som brevet handlede om. Først hverdagslivet, og så nu frelsen. Han lover, at vi skal vende tilbage om 70 år til herlighed. Det lovede han dem ude i Babylon, og det lover han også os. Og det er på grund af syndernes forladelse, at vores kød skal opstå, og vi skal få det evige liv. Og det bliver for os, der er her, de fleste af os i hvert fald, om mindst 70 år. Inden for 70 år, der sker det, at Herren tager os hjem til herlighed hos sig i himlen. Fordi han har givet os syndernes forladelse ved dåben og ved evangeliet, så vi tror det. Og så giver han os det evige liv. Der står i brevet, dette siger Herren, først når der er gået 70 år i Babylon, vil jeg drage omsorg for jer, og jeg vil opfylde det gode løfte, jeg gav jer, og bringe jer tilbage til dette land. Jeg ved, hvilke planer jeg har lagt for jer, siger Herren. Planer om lykke, ikke om ulykke. Om at give jer en fremtid og et håb. Råber I til mig, går I hen og beder til mig, vil jeg høre jer. Søger I mig, skal I finde jer. Dem, som hørte det ude i Babylon om 70 år, de kunne jo godt se for sig, at de ville ikke nå at opleve det selv. Men det var et løfte til dem som folk, og det stolede de så på. Og de vidste også, så ville Messias komme, og så ville herligheden komme med Messias. Og så ville de også opstå fra de døde. Må de nu ikke kunne begynde at synge lidt igen? Må de nu ikke kunne tage deres citra, deres musikinstrumenter ned fra poppeltræerne og begynde at spille lidt igen og synge lidt igen? Må ikke også vi kan synge lidt, når at vi hører om Guds frelsesplan? Om syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv på grund af Jesus. At Jesus døde for vores synder. Han døde også for min menigheds synder, de andres synder. Han påtog sig alt det onde, jeg har gjort, og som de andre har gjort. Han tog vores svigt og vores skyld. Må vi så ikke kan begynde at synge lidt? Når vi hører, at Guds lam bærer verdens synd. Må vi ikke også kan synge, når Jesus siger og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Må ikke også vi kan synge igen, når at han siger, hvor 2 eller 3 er forsamlet i mit navn, der er jeg midt i blandt dem. Må ikke også vi kan synge, når han trøster os og taler til os med disse ord, og med det han sagde til disciplene den sidste aften i Johannes kapitel 13-17. Paulus og Silas, de sang en gang, da de var i fængsel i Filippi. En fangevogter hørte det og kom til troen. Det var underligt, de sang i den situation, men det gjorde de. På grund af troen, de havde fået. Og fangevogteren og hele hans hus kom til troen og blev døbt. Og Paulus skriver i det brev, vort borgerskab er i himlene, og derfra venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser.
Han skal forvandle vort fornedrede legeme og give det skikkelse, som hans herliggjorte legeme, med den kraft, hvormed han kan underlægge sig alt. Derfor stå fast i Herren, siger han. Det er Filipperbrevet kapitel 3 og 4. Og så siger han, glæd jer. Jeg siger igen, glæd jer i Herren, for Herren er nær. Og bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og med påkaldelse og tak, og Guds fred vil bevare jer. Nu kommer sangen lige så stille tilbage, og bønnen kommer også som en gave fra Gud, på grund af Guds ord. Ligesom folket dengang mærkede dommen ude i Babylon, og den var så tydelig, og den var virkelig gået i opfyldelse, det vidste de. Templet var nedbrudt, Herren havde troet og havde gjort det. Og sådan ser det også ud i vores verden. Der er så mange tegn på, at dommen er sand, men evangeliet, det er endnu mere sandt. Det er endnu mere sandt. Hvor synden blev stor, der blev nåden endnu større. Vi har evangeliet om Jesu fødsel, om hans liv, hans død og hans opstandelse. Og det ord, det er det, der nu giver mig og dig håb om redning. Og vi kan leve sammen i en kristen menighed. Og vi kan leve i vores naboskab. Og vi kan leve hverdagslivet. Og vi kan leve frelseslivet i den kristne menighed. For Herren ved, hvilke planer han har lagt for os. Planer om lykke, ikke om ulykke. Om at give os fremtid og håb. Og derfor råber vi sammen til Herren. Vi gør det derhjemme, i hverdagen. Og vi gør det om søndagen her i menigheden. Vi går hen og beder til ham. Og i brevet siger han, og jeg vil høre jer, og I vil finde mig. Vi finder ham, hvor ordet og sakramenterne er i brug. Amen. Lad os bede. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed.